2022 for fanden. Så er vi klar. Det er den 4. januar, i det jeg sidder og optager podcasten her, og du hører den selvfølgelig på et lidt senere tidspunkt. Men velkommen til, til 2022. Jeg håber, du er kommet godt ind i det nye år. Jeg håber, du har alle fingre, alle tæer, og du ser lige så godt, som du gjorde i 2021. Jeg håber, du havde en god jul, som ikke blev forstyrret af corona. Jeg selv havde en fætter, der måtte udblive, fordi kæresten var smittet af corona, og jeg kunne se på diverse sociale medier, hvordan folk har facetimet med deres familier for at kunne være sammen. Men jeg håber ikke, du er en af dem, og hvis du er, så håber du havde en god aften alligevel. Eventuelt skriv en kommentar ind på YouTube, hvordan din juleaften var, og om det foregik på FaceTime. Det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvor mange det egentlig er. Mit indtryk er, at det var ret mange, hvilket ikke siger så meget, når smittetallene også er så høje. Men velkommen til. Du lytter til podcasten Det Kommer An På. En podcast, som er min helt egen. Mit navn er Morten NP. Og jeg er begyndt at lave det seneste kvartal af 2021 rigtig mange spørgerunder på Instagram. Måske endda det sidste halvår af 2021. Rigtig mange spørgerunder, som gav mig ideen til den her podcast, fordi at hvis jeg filmer mig selv på Instagram, så har jeg typisk 15 sekunder. Kan selvfølgelig godt være lidt længere, men lad os bare sige et minut, som ofte ikke er tid nok til at gå i dybden med mange af de spørgsmål, der kommer. Og derfor fik jeg en idé om at lave en podcast, hvor jeg tager udgangspunkt i nogle af de mange spørgsmål, jeg får på Instagram. Og da vi lige har ramt 2022, så er det ikke så underligt endda, at der kommer spørgsmål omkring nytårsforsæt og målsætninger for hele året. Hvordan man laver dem, og hvordan man håndterer dem, basically. Fordi vi kender alle det der med at sige, i år, fra januar, det er der, jeg tager mig sammen, det er der, jeg skal i form. Jeg tror, vi kender en eller to i vores liv, der har sagt det, en eller ti år i træk. Noget i den stil. Om ikke andet, så har vi hørt om nogle venner, der har nogle venner, der har gjort det. Og sjov nok, så kommer jeg lige fra frisøren. Tak fordi jeg på YouTube lægger mærke til det. Men jeg snakkede med min frisør omkring det her med at sætte målsætninger. Og hvordan at målsætninger eller nytårsforsæt ofte bliver super specifikke. Det bliver bare, jamen i 2022 kunne jeg godt tænke mig at komme i bedre form. Okay, hvad betyder det? Det bliver super uspecifikt. Jeg vil gerne tabe mig. Jeg vil gerne være stærkere. Man bliver nødt til at gøre sine mål lidt mere specifikke, for at de bliver mere målbare, således at vi rent faktisk kan diktere, om vi kommer i mål med det, vi har sat os for. Derudover så kan man også sige, jamen i 2022 vil jeg gerne komme i bedre form. Jamen er det fra januar til slut december? Er det tidshorisonten, eller er det inden sommer? Eller, så jeg ved, vi skal ligesom have en eller anden form for, vi skal gøre det målbart mere specifikt, for vi kan se, om vi rent faktisk kommer i mål med det, vi har sat os for. Vi vil nok også gerne have en tidsramme, således at det ikke bare er noget, at vi gør i resten af vores liv, prøver at komme i form. For så når vi det sgu aldrig rigtigt. Så det, vi skal snakke lidt om i dag, det er, hvordan griber vi de her mål an, og hvordan gør vi dem mere specifikke? Og jeg tænker, vi holder lidt træningsrelateret, da det er en relativ set træningspodcast. Så, det første vi skulle, det var at gøre det mere specifikt. Så er du derude, en klassiker er, at vi gerne vil tabe os. Så lad os sige, at vi gerne vil tabe os 20 kilo. Fint, der har vi noget målbart, vi kan sige. Vi kan se, at vi vejer, lad os bare sige 100 kilo i dag, og der vil vi gerne ned på 80 kilo. Det kan vi se sort på hvidt på badevægten om morgenen, efter vi har gjort vores ting. Okay, hvad er tidshorisonten? Hvor ambitiøs er jeg? Hvor meget tid har jeg til at træne, til at gå op i min kost, til at dyrke yderligere motion? Har jeg lyst til at styrketræne overhovedet ved siden af, eller hvor meget af mit liv skal træning fylde i 2022. Fint.
vil jeg gerne have, at det tager, det må gerne tage hele 2022. Det vil sige, at når jeg står den første i første 2023, skal jeg veje 80 kilo eller mindre. Alright. Hvis jeg har 12 måneder til at komme i mål, det er en lang periode, hvor der selvfølgelig kan ske en masse, men det er en lang periode, hvor du går og bare er på vej. Så derfor en klassiker, og I har hørt det før, der bliver ikke sagt noget nyt i dag, men det er delmål. Så vi vil gerne have en måske 3 delmål, måske 4 i løbet af året, hvis vi har 12 måneder. Så det første delmål skal være relativt nemt at komme i mål med, og noget, en ændring, man måske kan gøre for day one. Så lad os sige, at vi ikke træner overhovedet, og ikke går op i vores kost, og ikke laver noget yderligere aktivitet. Jamen fint, hvis jeg skal gå fra 0, jamen, hvor mange gange er realistisk for mig lige nu at træne om ugen? Og når jeg siger træne, så er det både styrketræning, kardiotræning, eller hvad det nu kunne være. Det kunne også være fodbold. Okay. Det kan godt være, at jeg har et mål om, at jeg godt kunne tænke mig at træne 4 gange om ugen. Men hvis det ikke er realistisk til at starte med, så lad os bare sige, okay, til at starte med i løbet af januar, der vil jeg gerne gennemsnitligt have trænet 2 gange om ugen. Inden jeg behøver at sætte det op, så kan det godt være, at i løbet af januar, at jeg får trænet gennemsnitligt 2,5 eller måske endda 3 gange om ugen, fordi jeg bliver bidt af det relativt hurtigt. Men det var ikke målet. Og hellere overstige målet, end at underpræstere. Så sæt et super realistisk mål, som også er relativt kort, ikke fristet, men jeg har vi skal nå det relativt hurtigt. Så inden for den første måned har vi det første delmål. Det er, hvordan vi kommer i gang. Bare kommer i gang for snibolden til at rulle. Fint. Når jeg så er i gang, så kan jeg jo nok begynde at tænke på, hvad er det, jeg skal gøre for at tabe mig? Og her kommer delmål 2 så ind. Okay, hvis jeg gerne vil tabe 20 kilo, hvornår har jeg så tabt de første 5? Eller hvornår har jeg måske smidt de første 5-10 kilo? Det behøver ikke altid være et absolut tal. Det kan sagtens være en range, som vi kan ligge indenfor. Okay, jamen jeg vil gerne inden for de første 3 måneder, de første 12 uger, vil jeg gerne have smidt de første 5 kilo. Igen så har vi noget målbart. Vi vejer 100 kilo fra day 1, og på dag 90, altså efter 3 måneder eller 12 uger, alt afhængig af, hvad du har lyst til at regne i, jamen så skal jeg have smidt 5 kilo. Okay, så der har du 2 delmål allerede, som er den første er super håndgribelig. Du har sat dig et realistisk mål. Jeg vil gerne ned og træne minimum og gennemsnitligt 2 gange om ugen. Træner jeg mere, super godt, men det er ikke et krav. Dernæst så vil jeg gerne sørge for, at jeg taber mig 5 kilo inden for de første 3 måneder, det vil sige inden for den første kvartal af, hvad min målsætning er. Alright, der har vi 2 delmål relativt hurtigt, således at vi kan få en sejr lidt oftere, i stedet for at vente på den store sejr, der ligger den første i første 2023. Derefter, så går vi måske 3 måneder mere, det vil sige, altså når vi er halvvejs ved 6 måneders mærket, jamen der kan jeg godt tænke mig at tabe, hvis jeg kan tabe 5 på de første 3, så kan jeg måske tabe 5 mere på de næste 3. Det vil sige, når jeg rammer 6 måneder, skal jeg have tabt 10 kilo, så er jeg halvvejs. Og både i forhold til tidsmæssigt, men i forhold til mit endelige mål om at tabe 20 kilo, er jeg også halvvejs. Og igen har man igen en sejr, så frem man når målet. Dernæst kan vi igen, I kan allerede se lidt mønstret her, men efter 3 måneder kan man sige, at man har smidt 5 mere, og så de sidste 3 måneder skal du smide de sidste 5 kilo, hvis du rammer plet hver gang. Okay? Hvad nu, hvis vi ikke kommer i mål? Hvad nu, hvis vi ikke når vores første delmål, eller vores andet delmål, eller hvad det nu kunne være? Hvad nu, hvis der var en sommerferie, der kom i vejen for, at jeg ramte delmål nummer 3, altså ved 6. måned, hvor jeg skulle have tabt 10 kilo? Hvad gør jeg så? Vi kan ikke kontrollere alt i vores hverdag, og hvis vi gør, så bliver vi super fanatiske, og det kan være godt i perioder, men vi skal gerne have de her 20 kilo, vi smider, bliver en forholdelse af, det vil sige, at vi skal gerne på en eller anden måde have ændret vores livsstil og have gjort det her holdbart. Så,
Når vi ikke i mål, lad os bare sige på 6 måneders mærket, hvor vi skal have tabt 10 kilo, lad os sige, at vi kun har smidt 8 kilo, fordi der kom en sommerferie i vejen. Enten med kæresten, alene, med drengene, med børnene, whatever. Hvad det nu kunne være, som gør, at på datoen kom vi ikke i mål. Jamen fint. Så må vi bare rette næste delmål. Er det stadig realistisk, at jeg er i 9. måned, har jeg tabt 15 kilo? Det vil sige, nu skal jeg ikke længere smide 5 kilo, jeg skal smide 7 kilo. Er det et mål? Eller skal jeg måske sige, okay, prøv at, om det var 20 kilo, eller om det er 18 kilo, jeg har smidt, når jeg rammer den første i første, det er måske lidt lige meget. Så man skal ligesom gøre op med sig selv. Vi bliver nødt til at justere, for vi kan ikke lade det at slå ud. Lade os slå ud af, at vi ikke kom i mål. Vi må bare justere. Så enten justere i, at okay, så må jeg bare give den ekstra skalle, fordi jeg vil holde mit delmål nummer 3. Ja, nummer 3. Nu, jeg bliver lidt forvirret nu, men jeg er ret sikker på, at I er med derude. Så vil jeg bare arbejde det hårdere for at nå mål nummer 3, og tabe 7 kilo i stedet for 5 kilo i den her periode, fordi sommerferien, ja, jeg røg ud af min rytme, med det samme jeg er tilbage i rytmen igen, så skal jeg sgu nok få bygget noget momentum, og det giver mig faktisk bare noget øget motivation, at jeg skal give den en ekstra skalle. Eller er jeg nødt til at justere mit mål, fordi jeg kan se, at jeg var lidt for overambitiøs i forhold til, hvad jeg skulle nå, og jeg havde ikke lige planlagt, at der var en sommerferie, eller den her begivenhed kom lidt uventet. Det var 3 fødselsdage, 3 weekender i træk i juni måned, eller i maj måned. Det havde jeg ikke kunne forudse, derfor bliver jeg nødt til at justere målet. Det vigtigste er, at vi ikke lader os slå ud af de her små nederlag, fordi om du rammer 2 kilo fra eller til, to be honest, det er fucking ligegyldigt. Og jeg skal bare holde mig på målet, og det er for ringe, og sådan, nej, stop, det er ikke ringe, du har tabt 8 kilo, for fanden, og du har haft en dejlig sommerferie. Så lad være med at male fanden på væggen, være realistisk, og være optimistisk omkring at komme videre i processen. For det er jo lige meget, om du rammer 20 kilo minus i den første i første, når alt kommer til alt, om du rammer den 15. eller den 15. i første, eller den første i anden 2023. Det vigtigste var, at du kom i gang, og det vigtigste i sidste ende er, at de 20 kilo, de holdes af, og du har lavet en ændring i din livsstil. Ikke? Så lad dig ikke slå ud af bum på vejen, og justere undervejs, hvis der kommer nogle ting op, du ikke kan forudse. Det er alligevel 12 måneder, vi kan ikke forudse alt. Der kan ske rigtig, rigtig gode ting, der forstyrrer os. Det kan være fødselsdage, bryllupper, whatever. Der kan ske nogle tragiske ting. Det kan være, at vi går igennem en periode, hvor vi går fra kæresten. Der er dødsfald i familien. Der er, man bliver fyret fra sit job, eller hvad det nu kan være. Der kan være ske gode og dårlige ting, vi ikke kan forudse i løbet af året. Det kan være, at vi bliver forældre. Shit, mand. Så man bliver nødt til at justere undervejs. Og det er okay. De her delmål vil holde dig on track og vise, at du rent faktisk godt kan, og du rent faktisk kan ramme de mål, du sætter dig for. Det kan godt være, at du havde et mål langt ude i fremtiden, et år fremme. Men hvis du rammer dine delmål og kommer tættere og tættere på det endelige mål, jamen, så har du allerede bevist over for selv, at du godt kan. Det handler bare om tid nu. Det handler ikke om, du kan eller ej. Det handler om du har viljestyrken nok til at blive ved længe nok. Vi har ikke brug for at opnå alt i morgen. Det vigtigste, du kan lære dig selv, og noget af det fedeste ved styrketræning og ved at gå op i træning generelt, det er, at når man har gjort det længe nok, så indser man vigtigheden af consistency. Det er det bedste, du kan lære. Fordi hvis du har set på egen krop, hvad vedvarenhed gør ved dig, hvis du bliver ved med at følge en plan, hvis du bliver ved med at træne, det giver kun positive ting, og hvis du hele tiden arbejder hen mod dit mål og sætter delmål undervejs, således du får opturs oplevelser,
hvis du bliver ved og ved, så kan du se, at jo mere jeg gør det her, jo bedre bliver jeg til det. Jo mere jeg gør det her, jo tættere kommer jeg på mit mål. Og det kan vi bruge på alle andre aspekter af livet. Om det er job, om det er forhold, eller hvad end det måtte være, venskaber. Jo mere konstant du er med de gode ting, du gør, jo bedre bliver du til det. Så det handler ikke længere om, hvis du står i din sommerferie, og du ikke rammer delmål 2. Nej, det er sgu 3. Undskyld. Hvis du ikke rammer delmål 3, det handler ikke længere om, at jeg kan ikke komme i mål. Det handler om, at der kom noget forudset, og du har rykket dig. Du har nået 2 andre mål. Det handler bare om tid. Du kan sagtens. Så jeg kan ikke ryge ud af ligningen, når du sætter små realistiske delmål, der får dig i gang, og du arbejder hen mod et større mål. For du ved, du kan se sort på hvidt, at når du er vedvarende med det, du gør, så rykker du dig tættere på dit mål. Og du har et fucking langt liv, for fanden. Om det er den ene måned eller den anden måned, du rammer dit mål, er fucking ligegyldigt. Så vær vedvarende med det, du gør, og lad dig ikke slå ud af, hvis du ikke lige rammer det delmål. Tilpas undervejs. Der er velske ting i livet. Lav dine mål mere specifikke, så du kan se, du rykker dig. Der er ikke noget mere demotiverende, end at gøre noget, man ved er godt for en, men man kan ikke helt se ideen med det. Vi bliver nødt til at have en mening bag de ting, vi gør, ellers kan vi ikke blive ved med at gøre det på daglig basis. Så du bliver nødt til at have et formål med det, du gør. Og det er derfor, vi gerne vil have nogle langsigtede mål, og bryde det ned i delmål, således vi hele tiden har et eller andet at jagte. Hele tiden har en idé om, at grunden til at gøre det her, det er for at opnå X. Ikke? Det er derfor, jeg står tidligt op. Det er derfor, jeg gør det de dage, jeg er træt og ugidelig og hellere vil være hjemme under tæppet på sofaen og se Harry Potter. Ikke taget ud for nogens liv eller noget, men vi bliver nødt til at have det langsigtede mål for hele tiden at kunne se, jeg bevæger mig tættere og tættere på det der. Og så dele det ned i nogle mindre mål, således vi holder os motiveret hen ad vejen. Jeg håber, at det giver mening. Jeg håber, at du vil lave et specifikt mål for 2022, om det er træningsmæssigt eller om det er personligt. Og jeg håber, du vil sætte nogle delmål, så du kan få nogle succesoplevelser undervejs, men hele tiden have den der gulerod ude i horisonten og vide, at den skal nok være der ude. Uanset om du kan se den lige nu eller ej. Så længe du kan se det næste skridt, så tag det næste skridt, uanset om du kan se destinationen eller ej. Så tusind tak, fordi du lyttede med i den første episode af 2022, at det kommer an på. Jeg håber, du vil smide en anmeldelse ind på iTunes. Klik på abonner-knappen, hvor end du lytter eller ser med. Og hvis du har noget positivt at sige, så smid en kommentar ind på YouTube, og ellers kan I følge mig overalt. LinkedIn, TikTok, Instagram, Facebook, you name it. Tusind tak, fordi I lyttede med. Vi ses i næste episode.